Hvad sker der? I dag skal vi kigge lidt på det der ASMR-pis, det er, mand. Så jeg skulle lige tage et smut over til en tunde, der har sin egen ASMR-kanal på YouTube der. Halsom og velkommen til endnu en ASMR-video. Jeg er absolut ikke professionel til det her, og jeg hygger mig egentlig bare med det. Men jeg synes, det er så fedt. Hvad så der, tunde? Hvorfor sidder du og væsker? ASMR. Ja, okay. Hvad, er der sådan noget frækt noget, eller hvad? For jeg kan se, du har fundet en helt stor numsehandske frem der. Nej. Okay, men hvordan gør man så? Man skal vel lave nogle lyd, eller hvad? Det er dit valg. Du må jo godt sidde og spille pik. Ah, det ved jeg ikke. Det er måske lige aggressivt nok, eller hvad? Det kan godt være. Der er vel børn og sart sjæl, der ser med. Jeg ved, at mine følger de er 12 år. Præcis. Det er også derfor, jeg ikke helt forstår, hvorfor du siger, at jeg bare kan sidde og spille, du ved. Det har aldrig nogensinde sagt. Men jeg har taget den her med, mand. Du er fucking nice. Jo tak. Jeg gør mit bedste. Ah, for helvede, mand. Ej, det er din diller. Ah, hvad snakker du om, mand? Det er din pik. Så stopper du kraftigt med din kyst. Det er mit hoved, mand. Jamen, fair nok så. Det er faktisk ret trist.